Din firbenede ven glæder sig helt vildt til at få sit længe ventede måltid. Kun for at blive skuffet, når det afsløres, at der ikke er mere foder tilbage. Du kender scenariet og ved, at du nu skal ud og købe en ny pose hundefoder, der af en eller anden grund er større end din hund. Hundefoderet køber jo ikke sig selv. Hvis bare der var en bedre måde at gøre det på. Det er der nu. På Barco.dk kan du få din hunds yndlingsfoder leveret fast til døren. Så løber du aldrig tør igen. Du vælger selv, hvor ofte du vil have det leveret, og du kan altid ændre intervallet mellem dine leveringer. I dagene op til leveringen vil du modtage en sms-påmindelse med mulighed for at fremskynde, udskyde eller sætte din faste levering på pause. Gør dig selv og din firbenede ven en tjeneste og få dit hundefoder leveret fast til døren, når der er mest brug for det. Tilmeld dig Barcos faste levering i dag og slip for besværet. Barco.dk. Fast levering af hundefoder.